Bakkesurrytter, hvor Susanne Sunesen sikrer sig en flot sølvmedalje, og Stina Tange. Vi kender hende næsten kun som Stina, ikke? To bronzemedaljer. Dressurrytterne fik ikke medaljer, men de leverede også flotte præstationer, og dermed sikrede de, at vi lever op til Team Danmark-kravet, så vi fortsat kan modtage støtte fra dem. Der er nogle udfordringer, men det kommer måske så til næste år, men der bliver nogle udfordringer i den fortsatte støtte fra Team Danmark, og det er næsten obligatorisk, at vi skal opnå en medalje på hold til Europamesterskabet efteråret i Jylland for at opretholde den her støtte. Det er en sidebemærkning, så tror jeg, det kommer til at gå. Og de var også nogle fantastiske ambassadører på sporten over for media. De her fire ryttere, som blev sendt til Rio. Og jeg tror aldrig, på trods af, det plejer ikke at hænge sammen med mediedækning af medaljer, men de var i stand til med deres flotte 6. plads for hold og give os en fantastisk markedsføring. Det var også et nyt koncept ved OL, fordi vi fik via værtskaber til ridningen for potentielle sponsorer lejlighed til at vise og forklare vores sport for, som sagt, potentielle sponsorer. Og det var Danmarks Idrætsforbund, der tog initiativet til, at specialforbundene i de enkelte discipliner var værter for dem, der havde ønsket at se den pågældende disciplin eller den pågældende sportsgren. Og det vil jeg bede Christian tage med hjem og sige tusind tak til dem, for jeg tror allerede, det til en vis grad har brugt rundt. Og vi håber, at konceptet kan udvikles til Tokyo til at være noget endnu bedre.